God aften og velkommen. Vi er taget ned i, hvis det står til mig, så er det Koldings bedste teater. Der sker noget, og der sker mange gange noget, der er helt uventet, og så sker der altså også det traditionelle her. Og så er det selvfølgelig Mungo Park, vi snakker med, og vi skal have en snak med dig, Lasse Bo Handberg. 3 år som direktør på Mungo Park. Ja. Kommer fra Baggårdsteateret i Svendborg. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du sagde, jeg vil til Mungo Park? Ja, det er jo selvfølgelig mange ting, der er med til at gøre, at man træffer sådan en beslutning. Men jeg havde været på besøg et par gange her på teateret. Byen og teaterhuset her, bygningen, de faciliteter, der var her, de medarbejdere, som var her, ensemblet, som var, altså ensemblet af skuespillere, som var noget, jeg ikke havde der, hvor jeg kom fra, synes jeg var rigtig, rigtig spændende. Så var der også en spændende bestyrelse med nogle mennesker, som jeg vidste kunne inspirere mig videre. Jeg havde været på Baggårdsteateret i over 9 år på det tidspunkt. Så jeg var sådan begyndt at kigge efter, hvad skal jeg nu? Du vil ikke gro fast der, du vil ud og prøve noget nyt? Jeg vil godt prøve noget andet, og der synes jeg, at man på Mungo Park Kolding havde nogle rigtig, rigtig spændende muligheder. Dels altså også som et nystartet teater, som det jo var på det tidspunkt, eller nok stadigvæk må betegnes som. Det vil sige, at jeg ville også have muligheden for at være med til at bygge noget op og lave en udvikling et sted, ikke? Ja, for du kom jo efter, det har været igennem en turbulent opstart, ja, med Mugge Trolin, ja, og Jesper Riefenthal i godt to, der desværre ikke er mere, kan man egentlig godt sige, jo ikke, altså uden at fornærme dig. Nej, det er i orden, ja. Det er jo sådan set dem, der har stabfestet og grost det for Mungo Park Kolding, og så skulle du føre det via. Hvor nemt har det været? Jamen, det har faktisk været forholdsvis nemt, synes jeg. Altså man kan sige, det er jo rigtigt, at altså, hvad skal man sige, teatret har jo mange fædre og mødre. Ja. Der var mange, der var ind over den beslutning, at man skulle have et egnsteater i Kolding Kommune. Og der var mange, der var med til at udvikle på den idé, indtil man ligesom kunne holde åbnings forestillingen her på teateret, ikke? Og så er det rigtigt, at i kølvandet på hele det forløb, hele den politiske beslutningsproces, der var, der var der noget tumult og noget bølgegang i forhold til, om man skulle have sådan et sted i byen. Og der brugte Moki og hele hans hold jo en masse energi og tid på at bevise sig. Fulgte du med i alt det opstart over fra Svendborg også? Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg på sidelinjen. Ja, på sidelinjen. Altså, ja. Men jeg var godt klar over, at der var et teater, som var til debat. Kan man ikke sige det på den måde? Jo. Hvilket jeg jo egentlig også synes var og er rigtig spændende. Altså, jeg synes jo, jeg kan godt lide at være i en institution, som ikke nødvendigvis bliver taget for givet, men hvor man på en eller anden måde hver dag skal bevise, at det har en berettigelse i forhold til et interesseret publikum og i forhold til alle de afledte effekter, eller hvad sådan noget hedder, som et teater giver i en by. Ikke? Ja, man kan jo sige, du kommer jo, altså som det er nævnt flere gange, vi har sagt det, at du kommer fra Baggårdsteateret Svendborg. Det har du sådan set også i de fleste tilfælde været vant til succeser. Hvad er det, der gør, at man kan få den ene succes til den anden? Er det en, der siger ind i hovedet, det stykke, det er et pengestykke? Ja, det er rigtigt, at jeg synes, at jeg har haft held til at være med til at lave nogle produktioner, som har fået noget succes på den ene eller den anden eller tredje måde. Ikke? Ja. Altså, det kan jo godt være, at der er nogle forestillinger, som får en stor kunstnerisk succes, men ikke nødvendigvis er den store cash cow. Og så er der andre forestillinger, som bliver set af rigtig mange, men som anmelderne ikke nødvendigvis kan lide. Så tror jeg nok, man har sådan en evne til at, eller det har jeg i hvert fald, så kigger man på det, der er i glasset, og i stedet for det, der ikke er. Men det er rigtigt, at det er gået rigtig godt. Jeg tror, det er
Altså, jeg har sådan en... det handler jo rigtig, rigtig meget om, hvad man vælger at sætte op. Ja. Og der har jeg haft forskellige dogmer, eller hvad man skal kalde det. Jeg har dels en idé om, at vi laver altid ny dansk dramatik. Det vil sige, at vi tager aldrig et manuskript ned fra hylden og spiller det. Vi spiller aldrig noget, som er blevet spillet nogen andre steder før. Og I skriver det heller ikke om, så det kommer i en ny fortolkning, som man ser mange gange. Som udgangspunkt, så tager vi en helt ny idé, ja, og udvikler den fra grunden af. Og den nye idé må meget gerne have et lokalt afsæt, så den har en relevans, så den siger noget til det publikum, som jo altid hvad repertoire er det så, du går efter? Er det simpelthen, som vi har set mange gange, altså noget, der er kontroversielt, noget, der er sjovt, noget, der er mere sørgeligt? Skal man have alle spektre med ind i sin historie? Nu er det jo ikke sådan en... Altså, det er jo ikke en kogebog. Altså, det er jo ikke sådan en madopskrift på den måde, så det er svært at sige, at man sådan... skal have noget surt og noget sødt og noget bittert og noget umami eller hvad det nu hedder, og så har man en god forestilling. Nej. Det er jo sådan en fingerspidsfornemmelse. Ja, altså, jeg har det på den måde, at når den helt rigtige idé er der, så er jeg faktisk ikke i tvivl. Altså, så ved jeg det på et splitsekund. Ja, man kan se her, et af de store succeser, der har været her, ikke? Det var jo Vi er i København, for eksempel. Ja. Det er jo en, hvor man faktisk ser fuld i maven og griner af det meste af tiden. Og så skal så skynde mig at sige, at den står jeg faktisk ikke fader til. Nej, du står ikke fader til den, det ved jeg godt. Altså, det er de tidligere, før du kom, var der. Og så er der noget, som brødremenigheden i Christiansfeld, der er godt. Det er jo den sørgmodige. Håndenklæbyen, ja. Er det så noget, vi skal forvente os i fremtiden, at det bliver en god blanding? Det synes jeg jo, det skal være. Men jeg synes, at... Nu kan man sige, latteren og det sørgmodige, ja, det du refererer til, er i hvert fald to følelser. Det er to følelser, ja. Og jeg synes, det er vigtigt, at... Skal man have det med ind i stykket også? Ja, jeg synes, det er vigtigt, når man går i teateret, at man ikke kun bliver intellektuelt stimuleret. Jeg synes, det er vigtigt, at man har en oplevelse. Ja. Jeg synes, det er vigtigt, at man i det, man ser... kunstværket eller underholdning, eller kald det, hvad du vil, at så bliver man sat i svingninger, mm-hmm, som menneske. Og det vil sige, at ens følelser kommer i bevægelse. Fordi der tror jeg, at man også er klar til, når de følelser er blevet sat i bevægelse, så tror jeg også, at man er klar til som publikum at overskride sig selv og lave nogle nye erkendelser, eller har noget at snakke med lillefar om, når man kommer hjem. Og naboen og hvad ved jeg. Ja, præcis. Ikke? Ja. Fordi man siger, gud, jeg havde sådan en stor oplevelse, eller en sjov oplevelse, eller en sørgelig oplevelse. Og det bliver så anstødsten til at måske gå ind i en snak om indholdet i forestillingen. Eller... Så er det, jeg tænker på indholdningen. Nu er Kolding, det er jo en gammel by, der er meget nostalgi, og I har lavet den om Sanssouci og livet dernede, ja, det er jo din tid. Hvad så? Skal du ud og finde noget mere sådan håndgribeligt, som folk de kan se? Gud, ja, sådan var det også dengang. Jeg synes i hvert fald, det er sjovt at sådan gå på opdagelse i den lokale baghave. Ja. Nu talte vi om gastronomi lige før, ikke? Det er jo også meget moderne ligesom at lave madretter af de lokale råvarer. Mm. Ja, det kan man jo godt oversætte til teater. Det kan man sagtens oversætte, ja, til teater. Der laver vi også teater af de lokale råvarer. Og det vil sige, at vi griber jo sådan ned i den lokale historie og siger, hvad er der for nogle interessante fortællinger her? Det, som er vigtigt, synes jeg, det er, at vi altid kan sige, det her det er en enormt interessant historie for lokalsamfundet, men den vil også være interessant for dem, der bor i Skagen, eller i København, ja, eller i Uppsala, for den sags skyld. Ja, fordi det er jo der, der både kommer alvor, og der kommer humor med, ikke også? Så man kan... Ja, jo, foregår det, fordi... det egentlig i Kolding, eller hvad gør det, ikke også? Ja, altså... det er også, fordi historien kan også blive for lille, kan man, ja, sige. Og hvis den kun har en relevans for dig og mig og naboen,
Altså har den ikke noget værd. Så bliver det måske lidt for smalt. Jeg synes godt, at den må have en ambition om også at kunne sige noget til nogle flere. Men det skægge er jo, at når vi så laver de her meget lokale historier, så taler vi jo med en vis troværdighed, og måske også en slags autoritet eller legitimitet, fordi det er os, der kan tage den historie. Vi kan tage historien om Rindal her på teateret, fordi Rindal slog sin folder, eller hvad så hedder. Ja, han var jo her på Kolding. Her på Kolding, ikke? Ja, lad forventeren. Vi kan lave historien om Anne-Marie Carl Nielsen, ja. Fordi hun er... hun er også lokalt. Hun er også lokalt født i hvert fald. Og hendes statuer står overalt i byen. Og det vil sige, at vi kan lige pludselig bringe noget, som er kollegensisk kulturarv, kan vi bringe ind i folks bevidsthed. Og jeg tror faktisk, der er rigtig mange kollegenser, som ikke ved, hvem det er, der har lavet de statuer, som de går forbi hver eneste dag. Jamen, det er da rigtigt. Det er det ikke mange, der gør. Så kommer de ind og ser forestillingen af Anne-Marie Carl Nielsen. Så finder de ud af, at den lille dreng med vindruerne, som står op ved siden af rådhuset, det er da Anne-Marie Carl Nielsen, der har lavet det. Og det er den er da i øvrigt formet over hendes eget barn, som hun så har fået med den verdensberømte komponist Carl Nielsen. Mm. Lige pludselig kommer der sådan noget kulturarv og en historie omkring det, som gør, at man måske bliver bevidst om sin by. Og hvis vi så samtidig derudover, hvad jeg synes er tilfældet med Anne-Marie Carl Nielsen, kan lave en historie om kærlighed og det at være i et parforhold mellem to mennesker, der gerne vil lave karriere begge to, så synes jeg, paletten for mit vedkommende er fyldt. Og så er det, jeg får den der tanke i hovedet på et splitsekund. Det her, det er en god idé. Det er en god idé, den skal vi have. Ja. Det er ikke godt, fordi man kan sige, altså du er ikke indfødt Kolding-dreng. Nej. Og så derfor så kan man jo sige, altså jamen, hov, det interesserer mig. Ikke? Og så må du interessere mange andre. Er den filosofi, du går ud fra? Det kan du godt sige. Jeg tror ikke, at det... jeg tror ikke nødvendigvis, at det... Jo, det kan godt være, det er rigtigt. At det, at jeg ikke er født og opvokset i Kolding, betyder, at jeg jo i hvert fald har et blik udefra, der hedder, jamen... er det interessant uden for Kolding også? Er det også interessant andre steder? Det kan måske godt være noget om. Men det er nu ikke sådan, altså... Det er nye tanker. Ja, jeg går meget gerne på opdagelse i de historier, der ligger i vores baghave. Jeg får faktisk også... Jeg får også rimelig mange mails og telefonopkald med folk, som jo har lagt mærke til, at vi tager udgangspunkt i de her lokale historier. Og så siger de, hov, vi har også en... Var det ikke en idé at lave noget om det her? For det har vi altid synes var en god lokal historie. Eller komme med noget, som I ikke lige var klar over til for eksempel det, I er i gang med. Ja, og det er jo en ret stor fornøjelse, ligesom at få alle de der mange input. Det er ikke særlig mange af dem, vi kan sætte på scenen, fordi vi... Nej, det egner sig ikke. Det kan godt være, men vi kan jo kun lave de her, måske 2-3 forestillinger om året. På den måde er vi trods alt et forholdsvis lille teater. Og derfor er der jo grænser. Vi har flere idéer, end vi kan lave forestillinger. Kan I lave forestillinger, og så må de skydes ud og se, hvornår passer det ind i tidsrummet. Ja. Men Lasse, der er en anden ting, når jeg sådan går igennem dit CV. Det er et børneteaterrepertoire. Det er neddrosselt, du over på Fyn. Men det er ligesom, I laver noget for børn her i samarbejde med Nikolaj for børn. Ja. Skal det opgraderes igen, så der kommer noget mere for børn her på Munkepark? Ja, man kan sige, at vi har sådan i det hele taget prøvet at kigge på, hvad er det for et publikum, der kommer på Munkepark Kolding. Det vil sige, har du sådan drejet dig en lille smule og vil lave lidt for børn igen? Jeg vil gerne lave noget for børn, og jeg vil i det hele taget gerne lave noget for så mange mennesker som muligt. Okay. Og i særdeleshed måske så mange forskellige mennesker som muligt. Ja. Der er måske lidt en tendens til, at sådan den klassiske teatergænger, det er sådan en bestemt person. Det er som oftest en kvinde. Det er som oftest en, der er over 50. Det er som oftest en, der har penge på lommen og måske kommer fra et hjem med klaver. Det er i hvert fald fordommen om det. Jeg synes, det er enormt vigtigt, når vi har et egnsteater, som er vores allesammens teater, at der er noget til os alle sammen. Ja, for man siger, når man kommer herned, jamen, så er det både højere lavet af her. Man kan jo ikke sige, altså,
Det er kun dem med noget i skinnen i baglommen. Nej. Det er alle mulige slags. Og det er faktisk ret vigtigt for mig, ja, at det er alle mulige slags. Vi er jo på den måde, at vi er jo sådan et, vi er jo et offentligt gode, eller altså vi tjener også heldigvis nogle penge selv, men derudover får vi jo en bevilling fra fællesskabets kasse, og det tager jeg i hvert fald meget alvorligt i forhold til, at den skal jo så, den der bevilling skal jo så omformes til teater, til så mange som muligt, og så mange forskellige som muligt. Og det skal jo helst være sådan et godt teater, at den bevilling, den kan blive mindre og mindre. Er det din forudsætning, eller... Jeg ved godt, det er utopi, ikke om, men... Ja, nej, det er jo en... Eller er det for at forbedre jer, I skal have en stor diskussion, men nej, jeg synes... Jeg arbejder ikke for, at den bevilling skal blive mindre og mindre. Jeg arbejder sådan set for, at den skal blive større og større. Det gør jeg. Det gør jeg ud fra det princip, at jeg synes, de ting, som teateret kan, og det, som fællesskabet kan, når man mødes i teatersalen, er enormt godt altså en enormt god oplevelse, en god måde at være sammen på, en god måde at opleve på. Jeg synes, den gør noget rigtig godt for vores samfund. Jeg synes, det er med til at styrke dialogen i vores samfund og debatten. Så jeg synes jo, at vi skal have mere teater, men det kommer nok ikke bag på dig sådan som... Tror jeg, der er mange, der gerne vil have mere teater. Men jeg synes, også mere folkelig teater, end en sted for at undskylde udtrykket, det der højkulturelle, som man ser mange gange. Jo. I er jo på det jævne, I er på jorden her. Vi er forhåbentlig både kunstneriske og jævne. Det er i hvert fald min ambition, at vi på en eller anden måde kan favne begge dele. Og skuespillerne kommer ned og blander sig med publikum også, ikke? Og det er altså, rigtigt, ja. Det ser man jo ikke ret mange steder. Nej, det synes vi også er en stor værdi. Altså, men jeg vil sige, i forhold til det der økonomiske, nej, jeg har ikke nogen ambition om, at den offentlige bevilling skal blive mindre, men jeg har en ambition om, at procentdelen af det, vi tjener selv, bliver større og større. Det gør den jo også, fordi det her kan man jo se ud i regnskaberne, ikke? Altså, men det er jo det ligesom som et andet, det er et usikkert job, man har. Altså, kommer folk ned og lægger nogle entrébilletter, ikke? Og går op og ser forestillingen, eller hvad? Det er også, for mig handler det jo også lidt om, i forhold til det, vi snakker omkring med det jævne og, det, og dem, der har noget på lommen og sådan nogle ting. Der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis ikke det offentlige var med i økonomien omkring teater, så ville teaterbilletter være meget, meget dyre. Mm. Så ville det kun være for... For de velstående. For de rige. Måske oven i købet de rigeste at se teater. Så ville det blive et meget smalt publikum. Og jeg mener, der er alle mulige steder i samfundet, hvor vi jo vælger at som fællesskab investere i noget, fordi vi synes, det er godt. Vi synes, vi skal have et bibliotek. Det var det jo engang her. Ja, det var det også her. Ikke? Og jeg mener, ud fra retningsperspektiv, så er et bibliotek jo en helt tosset ting. Altså, ja. Man sælger jo ikke bøgerne. Man sælger ikke bøger, man låner dem. Man låner dem ud, så folk bare kan læse dem gratis. Ikke? Så den eneste fortjeneste er det, hvis man glemmer at overlevere dem. Ja, og det hvad hedder det, jeg tror, jeg bidrager lidt der, men ellers så er det jo ikke nogen særlig god forretning. Men det har vi så valgt at sige, det er vigtigt for os som samfund at have adgang til litteratur og til bøger, og det gør os... Men I giver jo også mange goder væk, kan man egentlig sige. I giver jo altså, de studerende, de kan få rabat, de unge, de kan få det, ikke? Og altså... Er de penge, I giver rabat, er de tjent hjem i forhold af flere solgte billetter? Kan man se noget på den måde? Altså, det er sådan et sindrigt system. Det er, ja, det er faktisk, men det er sådan, når vi giver en rabat, ja, noget af den rabat bliver faktisk dækket af staten. Der findes en billetreduktionsordning, som betyder, at staten ligesom siger, det er vigtigt, at så mange forskellige mennesker som muligt kommer i teateret, så vi vil godt betale noget af jeres rabat, hvis I giver den til for eksempel unge mennesker, eller nogen, som på en eller anden måde ikke nødvendigvis har lige så mange midler som os andre. Og hvad så pensionisterne? Jamen, det kunne også være en mulighed at rabattere på det, ikke? Fordi så tror jeg, at man får mange flere ældre ned også. Ja. Og der er... Men i udgangspunktet, der handler det jo om at sørge for, at alle kan komme i teateret, hvis de har lyst. Altså, det er sådan,
Det er mit mantra. Det er jo tit, når vi sidder med regnskaberne, eller at budgetterne, når man sidder med bestyrelserne, så kigger de jo på mig, og så siger de, vi kunne jo også sætte billetprisen lidt op. Nå. Okay. Nå, men det gør man jo, hvis der skulle lidt flere penge ind i kassen. Ja, ja, men så siger man så farvel til nogle solgte billetter. Det er jo også et spørgsmål. Det er jo altid svært at sige. Det kan man ikke sige på forhånd. Men jeg synes, der er noget, der er vigtigere. Og okay. Det er, at alle har muligheden. Ja. Så derfor så synes jeg, vi skal finde det der niveau, hvor jo, man betaler noget for at komme i teateret. Og det må også på den måde godt være noget, man forpligter sig på via den betaling. Altså man kan sige, der er jo nogle gange, hvis tingene er helt gratis, så... Så får man ikke den fornøjelse ud af det. Så ved man ikke rigtigt, om det er noget værd. Der kan være nogle mekanismer i det, ikke? Men jeg synes i hvert fald, at det... Jeg står i hvert fald vagt omkring den forholdsvis lave billetpris. Hvad så de samarbejde med bestyrelsen for Mungo Park går? Fordi der er jo politikere med os. Ja. Hvordan er de så indstillet i forhold til Mungo Park? Fordi man hører jo ikke ret meget diskussion om Mungo Park mere, som man gjorde her for nogle år tilbage. Nej. Altså, har du et godt forhold til dem? Ja, til bestyrelsen? Ja. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Altså, jeg synes, jeg har en rigtig godt sammensat bestyrelse, som består af mange forskellige... Typer mennesker. Ja, og kompetencer, som jeg jo kan trække på som leder i forskellige sammenhænge. Jeg synes også, at selvom jeg selvfølgelig gerne vil have så behagelige bestyrelsesmøder som muligt med min bestyrelse, så synes jeg også, at de et eller andet sted kan blive for behagelige. Altså der må også, en bestyrelse er jo et eller andet sted også en kontrolinstans. I har ikke sådan nogle bravalleslag, for at sige det rent ud? Jo, det kan vi sagtens have. Og det kan I godt have. Ja, det kan vi sagtens have. Men snakke sammen alligevel bagefter og gode venner. Ja, ja, ja. Og sådan synes jeg også, det skal være. Ja. Altså, jeg har også siddet i bestyrelsen i andre sammenhænge, og jeg synes... Ja, du har også været ude for noget krog og noget før hen over i Odense, jo. Jo, jeg synes, der er også en bestyrelse skal da kunne gå til sin direktør og sige... Så kammerat, nu skal vi lige stramme op her og der. Ikke? Det vil jeg da. Jeg vil være ked af, hvis ikke min bestyrelse ligesom... Kom en gang imellem og siger. Kom en gang imellem og prikke om skulderen og sige. Lasse, hvad er det, du laver nu? Skal du lige ændre dig? Ja, skal vi lige justere. Nå, nej, eller i hvert fald, fordi så kan jeg jo vælge at svare mig imod og sige nej, for jeg har faktisk en plan med det, jeg gør. Ja. Men at man har den... Det modsætningsforhold test, til hinanden, sådan, det tror jeg er meget sundt. Ja. Det tror jeg også, at man det er jo et samarbejde, det er en fælles ledelse, kan man sige, bestyrelsen og direktionen, men der må også godt være noget armlægning, fordi i den finder man også ud af, hvad der ligesom er den rigtige vej. Ja, fordi man kan jo vente om og sige, så går en trap ned af fra bestyrelsen, direktøren og så direktørens skuespiller, der skal også være samarbejde, og der skal også komme nogle modspil ind imellem, ikke? Det skal der da. Man kan jo sige, det er to forskellige ting med samme mening. Ja, det kan du egentlig godt sige. Altså, det er klart, at det er jo instruktøren, der laver den enkelte forestilling, og på den måde har den enkelte reaktion til skuespilleren. Men jeg ser da også, at i en dialog mellem mig og skuespillerne på teateret over en længere bane, der går vi jo også og snakker om, har en samtale om, hvor bevæger vi os kunstnerisk hen, hvor kunne det være interessant, at den enkelte skuespiller begynder at udvikle sig eller ikke udvikle sig? Altså, der ligger nogle muligheder, når man er ansat i et ensemble, for at som skuespiller overveje en udvikling, som er længerevarende. Hvor man, hvis man er freelance, så hopper man meget fra tue til tue og laver sådan det enkelte projekt og så videre til næste. Nu nævner du ensemble hernede. Der var en overgang, jamen der kunne jeg fortælle dig, hvem der var med i ensemble. Det kan jeg ikke i dag, fordi der er skiftet så meget ud. Ja. Hvor stor betydning har det, at der er skiftet så meget ud i ensemblet? Jamen det har jo kæmpe stor betydning, fordi dem, der står på scenen, det er jo dem, der bærer vores kunst i forhold til publikum. Og det er på mange måder også dem, der bliver vores ansigt udadtil, så det har da enormt stor betydning, hvem der er i ensemblet.
Og det er meget vigtigt for mig, at vi har et ensemble, som holder et meget, meget højt kunstnerisk niveau. Altså som er helt banalt nogle møgdygtige skuespillere. Hvor mange har du da fast ansat? To? Lige nu har vi fire. Vi har fire skuespillere? Ja. Så er den ene lige røget på barselsorlov og stopper derefter. Okay. Så ham skal vi have en det er rigtigt, det har han fortalt mig, Frank der. Nå, det er faktisk Jesper. Ja, Jesper, ja. Ja. Nå ja, Jesper, jamen han er jo holdt. Ja. Han har jo sagt farvel, ham har I jo pænt farvel til med et stort selskab. Ham har vi vinket farvel til, ja. Hvor stor tab er det for Mungo Park, at Jesper er væk? Fordi han var, man, uden at forklare den ene og den anden, så var han jo Koldings kæledække. Ja. Jamen, det er det er et stort tab. Det er et stort tab ikke at skulle arbejde sammen med Jesper. Det er et stort tab for Mungo Park Kolding ikke at og have ham på scenen, men jeg er overbevist om, at det er et tab, vi kan erstatte med en anden rigtig, rigtig god skuespiller. Ja. Men det er da klart, at Jespers betydning som en skuespiller, der har været med til at starte stedet op, og som i høj grad har kendetegnet teateret, og på den måde blevet ansigtet i forhold til en stor del af Kolding, noget, man associerer med Mungo Park Kolding. Det er da klart. Den betydning, den er kæmpestor. Den kan ikke lige erstattes. Det kræver noget arbejde af det nye, der er, at skal bosætte sig i Kolding og så ud og blande sig med bylivet, ligesom Jesper gjorde. Ja, og hvad skal man sige, det der med en opstart på den måde, kommer jo aldrig tilbage. Kommer ikke til en rej. Så det vil jo altid være noget andet, ikke? Og så har Jesper nogle helt særlige kvaliteter som skuespiller, som jeg sætter meget, meget stor pris på. Det kan jo være smag og behag, men jeg sætter meget stor pris på dem. Og dem tror jeg ikke, man sådan skal søge at erstatte en til en. Det tror jeg heller ikke. Så nu skal vi have en, der kan det samme. Fordi han kan jo lægge masken, ikke? Og han kan jo holde det sjovere, han kan holde det alvorligt, han kan holde det traumatisk. Og ja, ja. Jamen, han kunne ligge huden af blød. Men lad det nu ligge, Lasse. Men du har fået en ny kvindelig skuespiller. Ja. Marie Nørgaard. Ja, og hende skal vi stifte bekendtskab med i næste uge. Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Ikke, så hvad er hun egentlig for en? Er det også en sådan lige, hvis vi skal her det sidste sige noget om hende? Marie kommer fra Odense Teater og Teater Momentum. Jeg mener, hun har været 4 år i ensemblet på Odense Teater, eller 3. Og så et enkelt år på Teater Momentum, også i Odense. Så hun er ret godt bekendt med ensemblelivet. Og så er hun en skuespiller, som... altså, vi slog jo en stilling op. Ja, og så har hun søgt den, eller? Så søgte hun den. Nå, okay. Sammen med 85 andre skuespillere. Så tog vi en god håndfuld af dem og havde nogle auditions, nogle optagelsesprøver, hvor vi... så dem spillede, vi spillede sammen med dem, hørte dem synge osv. Og ud af alle de der mange der, så var der altså en, vi synes, der lyste mere end de andre. Det bliver spændende at høre hende. Nu skal vi ikke snakke om, fordi hun skal have lov at fortælle det, ikke, hvem hun er. Og, jeg synes, hun har virkelig, virkelig mange kvaliteter. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde rigtig meget mere sammen med hende. Det er sjovt, skal Mungo Park Kolding til at være fynsk? Fynsk? Ja. Hvad tænker du på? Ja, fynboer, der kom fra Odense og Svendborg. Ja. Nej, hun var simpelthen bare den bedste. Nå, okay. Om hun så var fra Tiberøn eller Uganda, så havde det ikke betydet så meget. Nej, så dialekten, den har ikke så meget, jeg skulle have sagt. Nej, og jeg vil sige, hun taler altså ikke udpræget fynsk. Fynsk, det gør hun ikke. Det kunne du heller ikke. Nej. Jeg tror, kan du det hele taget? Om jeg kan tale fynsk? Ja. Ja, det kan jeg sagt. Nej, så kommer det flag. Lasse, jeg vil håbe, at du får et rigtig godt, positiv fremtid mere end de 3 år, du har haft indtil nu, fordi det har jo kun været fremgang. Lige til allersidst, hvad er belægningsprocenten? Har du den? Ja, det har jeg nu. Nu er belægningsprocenten faktisk ikke noget, vi bryder os om at regne så meget med, fordi det er sådan en klassiker, at den, det kommer jo altid an på, hvor mange stole der er.
Altså, ja, men altså... Du kan jo hurtigt lave en belægningsprocent på 100. Ja, vi har små, have 20 stole eller sådan noget. Ja, det er det. Ja, altså, jeg tænker på altså generelt for Mungo Park. Jamen, skal vi ikke bare sige, at det går rigtig, rigtig godt? Ah, okay. Og at der er... vi nærmer os en belægningsprocent omkring de 80. Det er jo mere, end jeg sådan lige gik og tænkte på. Ja. Så det vil jeg sige, det er fantastisk. Og så kan man i hvert fald sige, at hen over de sidste år, altså der har vi jo vi har oplevet en, altså mere end en tredobling af antallet af publikummer, der kommer på teateret i løbet af meget kort tid. Og det er selvfølgelig altså det er vi helt vildt glade for. Lasse, det var hyggeligt at snakke med dig lige og få lidt mere at vide om teateret og stykker og sådan noget. Og efterårsstykker, det kommer vi ind på senere tidspunkt. Sure. Om disse ord, tak for nu og på gensyn. Og så tak til Mungo Park.